Hvad så? Mr. Ole Kist her, og velkommen tilbage til en anden Minecraft-video. Velkommen til Tempracraft. Velkommen til Tempracraft tilbage igen her på Faction-serveren. Men det er ikke den, vi skal snakke om lige nu, det er Mars-PP-serveren. Og jeg gider ikke gå derind, for der er ingen derinde endnu, og det er ret kedeligt. Jeg har kørt en vote her for, jeg ved ikke, et par dage siden, eller i går, nej, foregårs, jeg startede den her vote. Og den har kørt et par dage, og folk har votet for, hvad de synes, jeg skal gøre med serveren. Der er røget flest votes op på prison, hvilket jo også er en rimelig god idé. Og jeg fik nogle gode idéer til prison allerede, da jeg begyndte at tænke over det. Jeg fik nogle rigtig gode idéer, som kunne sådan sætte serveren ud for andre servere, ligesom jeg normalt plejer at lave et eller andet. Og så tænkte jeg, why not? Det kunne jeg da prøve på. Så var der selvfølgelig også nogen, der kom op med minigames. Og der var det sådan et, minigames. Jeg er ikke så god til det, men det stod på listen, og det var ikke så godt voted, men altså, det var den anden mest. Så var der en person, der gad at vote på, på survival style, så det bliver det ikke desværre. Men prison. Jeg tror, at jeg tager prison. Jeg tror, at min server, den bliver prison. Den, der hedder Mars PP lige nu. Det er altså den her server, jeg snakker om, den bliver prison. Og det, den er lige nu. Nu kan jeg lige gå derind et øjeblik. Det, den er lige nu, det er, du ved, PvP, kit PvP-style, class PvP-style-agtig server. Alle dem, som der har premium på den lige nu, hvilket er ingen, fordi at de fleste, der har premium, de har købt det op ved den her tid. Så om 2 dage, der løber den sidste, der har premium på den her server ud, så jeg kan lige så godt sige, okay, fair enough, jeg kan gøre det nu. Så i dag, hvad er det i dag? Det er den 28. 6. I dag klokken, det var meningen, at jeg skulle gøre det klokken 20, men nu klokken er 21, så klokken, hvad skal vi sige? Nu skal jeg lige til at finde på en ny tid, fordi nu er min tidsplan skrudt ud. Hejsa! Klokken 21.10 eller sådan noget. Der omkring 1-10, 1-20, der begynder jeg at lave en livestream, hvor jeg on camera gør det her. On camera, der vil jeg gå ind og ændre serveren til prison. Og jeg skal bruge nogle venlige dudes, som vil hjælpe mig med at bygge et fængsel. Og det kan faktisk godt være, at jeg søger til dem, som der ser streamen, hvis der er nogen af dem, der har lyst til at komme ind og give deres bud på et fedt fængsel. For jeg skal jo selvfølgelig have noget hjælp derinde, og jeg tænkte på nogle af mine venner, men jeg er helt, de vil helt sikkert gerne, men hvis nu jeg vil have lidt flere ind og kunne hjælpe mig lidt, så kunne de hjælpe mig. Men nok om det, så er det min plan, og når serveren åbner som prison, så skal jeg nok sige til. Fordi det ser ud til, at der er rigtig mange, der vil have prison. Og jeg havde jo også prison, før jeg lavede det her Mars PP ned som en test. Og så tænkte jeg sikkert, ja, jeg sætter da bare mit prison tilbage igen, som det var før. Det går ikke så godt. Jeg kan lige gøre en anden virkelig på det. Det går ikke så godt, fordi jeg vil gerne være nytænkende. Jeg vil gerne gøre noget nyt. Helt nyt. Og det var der, det kom til mig med de her flotte nye idéer. For eksempel det her, optager det sådan. Blandt andet det her med det her villager-system. Jeg fandt ud af et rigtig fedt brug til villager-jobs. Sådan nogle ting, og alle de ting, hvis I gerne vil vide nogle af de ting, som jeg vil lave anderledes med min server, så kan I se min video, som, eller slået min video, som kommer ud, eller min livestream. Så det er, hvad der skal ske med min server. Det er bare en lille opdatering om, hvad der skal ske med den her server. Kan du? Svanier? 9. Han er kun level 1 herinde. Så vil jeg lave det der leveling PvP system, det fjerner jeg. Men jeg vil gerne beholde det der blod. Man slår folk, det er sejt. Blod. Så det er ret cool. Så det beholder jeg. Hvis der er nogle plugins, synes jeg skulle beholde fra den her server til den anden, så må I kommentere i den her video eller på min livestream. Fordi at jeg vil helt klart se om, og hvis jeg har nogle idéer til plugins, det er sådan lige mit spørgsmål i den her video. Hvad for nogle plugins, jeg synes, der kunne være fedt på til prison? Altså sådan nogle standard prison plugins, som er MRL og, hvad hedder det, Simple Market Region, eller Buy Region, eller sådan noget, du ved, købe, sælge, halløj, og sådan noget. Det vil jeg selvfølgelig have på serveren og Essentials, sådan nogle ting. Men hvis I har nogle ekstra på den der plugins, noget som I ikke har set før, så må I gerne sige til. Men jeg hedder Ulrik, og vi ses alle sammen næste gang. Og tusind tak, hvis I med på den video, og kom ind til min livestream her i aften klokken ved 21-tiden, og det er den 28. i 6. 2014 kl. 21. Vi ses alle sammen. Jeg vil, in fact, jeg tror, jeg vil starte livestreamen lige efter den her video er færdig. Why not? Så hej her, folkens. Husk at kommentere. Og like og subscribe. Hej.